Hey YouTube. Lige nu der sidder vi inde på Sup? Hypixel, og vi skal spille noget Crazy Wall sammen med Just Angry No Smile. Min allerbedste ven, vi har gået kast sammen, og det gjorde vi ikke mere. Så nu skal vi hen, og du er leader, så du går bare. Sup? Og det er Team Lucky, skal det ikke være det? Jo. Okay. Og, du var, okay, jeg troede lige, jeg ikke kom ind. Og, ja. Mig og Silas, vi er blevet ret interesserede der. Vi synes, det er rimelig grineren. Hvorfor kunne vi ikke få det der hjørne derhen? Er der forskel på dem? Ja, faktisk. Er der? Vi dør meget hurtigt her. Lol. Tror jeg i hvert fald. Fordi vi er tæt på 2 røde væg. Dang. Det må ikke sige, det var noget i den aller sidste. Der er kun 2 grønne væg. Dang, du der. Og jeg har ikke noget kit. Eller hvad har jeg? Nej, jeg har ikke noget. Jeg har bare kit. Jeg Ingenting. i den der minder herhenne. Crazy Walls. Det starter om 2 sekunder, 1 sekund. Let's go. Oh, fuck. Hvad? Prøv lige at underholde YouTube. Hvad så? YouTube. Det er så bare mig, den sig. Ikke? Ja, ikke? Ja. Den skal underholde. Vi kan tage alt guldet. Vi tager alting, så Kasper ikke kan finde noget. Det hørte jeg godt, det der. Shit, vi skal bare skynde os. Alt guldet. Nej, hvad? Så er der alt guld. Snød. Jeg skal også lige have 10 emoer og sådan noget andet. Mig og Silas, vi kan bedst lide Swiftness Sword. Vi kan ikke lide det med Sharpness, så vi bruger mest. Jeg kan godt lide den Sharp 2X, men nogle gange kan få en super lucky block. Ja, Så Sharpness 2, og så er der så sådan noget 2 X. Jeg kan spørge. Jeg har kun fået 1 lucky hit indtil videre. Lucky hit? Nej. Mini lucky ting. De der ting, der er ikke sæt. Jeg har 9, mange 3 stykker mere. Ej, du har bare taget det hele. Jeg har slet ikke en skid. Synd for dig. 1 stykke mere. Nej, nu har jeg nok til. Jeg går op og køber de armor. Hey, kan jeg få nogle mineraler? Bare 5 minutter. Jeg skal have en lucky blocks, så jeg kan nå dem fra YouTube. Ups. Jamen, jeg fik en lucky block. Jeg åbnede en lucky block. Ja. Så det må sikkert være lucky. Mega lucky. Hvor er du hen? Her. Du får lige nogle pile. Nå, tak. Bare dem alle sammen. Hvad får vi? Her, du får fish. Jeg skal have den der læsbar. Pufferfish. Med knockback. Easy peasy. Easy go. Så skal vi have sådan en swiftness, hvad der. Når man holder den i hånden på med swiftness, skal jeg have sådan en der. Jeg skal også have nogle ting. Giv mig noget gold, Kasper. Jeg har ikke noget gold. Okay. Jeg har ikke noget gold. Og jeg skal se, om vi kan lige få full protection på alt. Boom, ding, så. Jeg vil gerne have noget med. Det får du bare ikke. Tag det her crap. Jeg har bare 15. Jeg er bare det bedste armor. Ej, vi har ikke nogen notch apples eller noget. Giv mig de der guld der med. Giv mig de der guld, Kasper. Ja. Jeg vil også gerne have en af dem på den der. Jeg laver bare nogle notch apples. Nu, Kan man ikke? Giv mig nogle redstone. Jeg mangler redstone. Det er ikke så specielt, derfor jeg har ikke fået noget andet end Protection 1 i alle de spil, vi har spillet. Det har jeg så. Swift Sword, Pufferfish. Hello, giv mig lige noget redstone. Redstone. Hello. Mere redstone. Tak. Jeg kommer til at droppe en. Okay, hvad koster det? Okay, jeg skal også lige bruge 10 redstone, så jeg kan få nogle flere gaps. Du kan få nogle gaps som mig. Jeg har 12. Hvor mange har du? Nej, bare giv mig 10 redstone for filen. Jeg har ikke 10 redstone. Så beholder jeg bare alle 12 gapsene. 1 minut. Hey, der du har kigget den. Hvor mange gaps har du, Kasper? Gaps? Jeg har 6. 1, 2, 3, sådan der. Så har 9, ikke? Jo, jeg har 9. Vi rusher dem herover. Okay. Nej, det kan vi jo ikke engang.
Det er rød. Hvor meget guld har du tilbage? Jeg har ikke noget guld. Okay, så har du ikke nok til bukser. Kan vi gå herover? Til green. Bare flækkes. Husk, når der er 3 sekunder tilbage, så er det bare i det. Det er den her, hvis der er nogen, der kommer til at bruge boom, boom, så får de pufferfish lige i hovedet. De får den her lige i hovedet. Kan det egentlig godt skade mig? Ja, det kunne du godt. Ja, det kunne du godt. Ja, det kunne du godt. Fuck. Rip. Tag gap, Kasper. Se, man kan bare stå og dræbe hinandens teammate. Tag gap, Kasper, ellers dør vi. Øj, fuck, hvor er det lort, det der. Det er en lavespand her, ikke? Og jeg sætter den. Blok. Dør du? Ja, tak for hjælp, mand. Nej, bare løb, Kasper. Jeg er lige om bagved ham. Shot, han hacker jo. Bare løb, Kasper, løb. Kan du så komme her? Er han om bag mig? Mongolle. Mongolle. Jeg vil flække ham, Kasper, jeg har på ham, Jeg fik ham. What, der er nok bag virker bare ikke en skid. Kasper, hvor er du henne? Silas, herovre. Et halvt hjerte. Silas. Jeg er lige i gang med at wrecke en her. Han dør. Tag gap, Kasper, tag gap. Er der nogen, der mig? Nej, det er ej. Jeg flæsker ham jo. De er så sindssyge. Jeg kommer og hjælper. Kasper, jeg har lige flæsket 3 i træk. Okay, hvorhen er du så? Jeg er nede i derude. Hey, giv mig playheader, jeg vil gerne have en explosion på. Hvor er du? Silas, der er du. Jeg er nede i det her hul her. Giv mig playhead. Ja, så skal jeg lige over flæske nogle af de her flere. Mongolas. 1 minut, så falder de røde væk. Jeg kører lige nogle armor. Explosion, boo. Nej, rip. Jeg har Hvad? et texture pack på. Silas, skal du begynde med, mens jeg tager texture pack på? Så kom jeg over til mig. Okay, nej, det venter vi lige med. Skal jeg bruge min Ja, der kommer nogen. Ja. Ej, hvor er de jo dårlige her. Okay, det skal Damn, son! Og han er ikke enchanted ham der, what? Det er de Okay, begge to. Silas, jeg er død. Nej, vel? Ved du? Rip, mand. Nej, hvor er du lækker, det der. Han har mega meget kalorer, ham der. Fik ham. Fix den uld der. Fix. Din uld gik på mig. Yes, jeg har dit hoved, Kasper. Fixel hack. Tag den på, så er det nære. Sådan der. Oh, damn. Og den explosion boot der. Rip, så svarer med Minecraft, ikke? Sådan der. Der ligger... Fuck. ligger... Ej, det er sgu ringeren. Jeg skal fandme ind til den her, herinde, som jeg ligger på sådan 2x. Har du en diamond-hjelm? Nej. Shot den store X. Jeg står og trykker på den. Den kan godt komme. Hvad er det for en bue, Silas? Jamen, den spawner blaze. Shot den. Ej, dø nu. Ja? Nu dør Silas til en blaze. En sindssyg kamp med Silas imod blaze. Jeg bruger den explosion. Jeg orker simpelthen ikke den. Så one-hitter den ikke engang. Hvad er det for en blaze, det der? En special blaze. Jeg fik blazen. Den droppede en bue. Hvad er det for en bue? Sådan Hvor er de en droppet buen? explosion bue. Gav den en explosion bue. Hvor er alle de der noobs henne? Jeg flyver op og kigge. Der er ikke nogen noobs. Jamen, hvor er de så henne, Kasper? Så står jeg bare hen og tager alle bloksene. Så kan jeg smide noget crab imens. Jeg holder alle mine player her. Hvis du står... Hvis der hvor du kigger... Jeg prøver at stå stille, Der er en super lucky blok igen, Kasper. Ja, okay. Så når du tager den, så stå stille. Så til højre for dig. Herover i... Men jeg skal lige se, hvad jeg får. Jeg tror, jeg får sword. Fik sword. Wow. Nej. Jo, jeg fik sword. Hvad er det hed? Det her Shotens IV. Sygt. Okay, så lad os tage til højre. Løb til højre. Ja. Den har jeg for. Ja. Men nu her. Jo, jeg kan godt se dem. Jeg kan godt se dem. Ja, okay. Kan du godt se ham? Selvfølgelig. Okay. Er du klar til at få begge to, Kasper? Jeg er 2, Silas. Ja, fuck det, mand. Fuck, de hacker jo. Fix. Løb, Silas. Fix. Han gør han wrecked, man. Get wrecked. Get gonna be wrecked, bitches. Vent om, og så pluk dem en gang med vugen. Og så løb igen. Au. Nej, det er godt tegnet her. Ja, sådan der.
De har health pots eller muligt. Damn, du ramte mig godt. Fik du den? Så den, Silas. Nu har du tid til at flække om den ene. Tag, Silas. Gå så. Kan godt. Ja, gå så. Jeg har ham. Jeg fik ham. Og så bare kom videre til ham, den anden. Spis skab og så videre til ham. Og der er 2. Han har et eller andet OP. Det var det nu. Ej, han hacker jo. Fix. Et halvt liv. Nej, du har sgu da et. Du har 4. Du har 2 hjerter. Jeg har 2,5. 3. Kan ikke nok op. Jeg kan nok op. Han skubber mig lige i hovedet. Altså, jeg stod bare stille, så vi får en pil i fjeset. Wow, du er egentlig ret. Jeg har ikke noget for de der heal pots her. Jo, jeg fik heal potsene. Okay. Ham der, han er rimelig... Er jo klar til han dør? Silas, baller. Hvordan? Er det en ny en, eller hvad? Nej, ja, det er en ny en. Han er inde på. Gå nu væk, ikke? Perfekt. Så kommer du her. Ja, selvfølgelig. Så er det også godt, jeg har en levelspand, men så er det godt, jeg går ind i den selv. Nu er det... Jeg ved, der fuck den. Okay, han er pretty much fucked. Så bruger man bare lige Sharp EV. Jamen nu, hvem er nu, der bestemmer? Slår man lige ind i borderen der? Hvem er nu bestemmer? Kan du huske sidste gang, hvor du slog i min border, og han døde af? Jeg slår med hånden. Ja, ind i borderen. Og nu skal jeg ikke passe på. Ej, tingene bliver slettet. Vi bliver spist af borderen. Der er godt nok en lille plads tilbage lige om lidt. Eller lidt plads tilbage. Jamen, det er kun ham der og mig. Pink. Der er godt nok mange zombie. Kan du ikke lige se, hvor han er henne, Kasper? Mig. Dang. What? Jeg tror, han gemmer sådan noget i en af de der grotter. Jeg går lige hen og tager mit lava. Han er derhen, Silas. Han er derhen. Han er i hjørnen. Kan du se ham? Okay. Silas, bag dig, Silas, bag dig. Superlogin, Silas, superlogin. Og han er om bag dig. Han kommer. Lige om bag ved mig. Ej, hvor han ikke low, Kasper, egentlig? Nej, han er... Gay damn son. Tag nu vand. Har du ikke noget vand? Nej, selvfølgelig ikke. Kan du ikke gå ind og se, om det er... Gay! Så du bare bruge Sharp EV. Han dør. Easy game. Easy kill. Gay. Easy. Gay. Lad han havde golden blocks på sig. Skal Så sætter kommer Silas. Vi skal da selvfølgelig tage en kamp mere. Skal vi ikke det? Jo, men jeg skal lige ind og åbne en som mystery box. Jeg skal også ind og åbne de der gold. Confirm. Okay, hvad får vi? Vi får helt et eller andet mega sygt. Jeg får ikke jeg får ikke Swiftness perk solo normal. Wow. Jeg har også fået sådan et special legist kit eller et solo normal. Jeg tror faktisk det er rigtig godt at sådan en damme. Det er en perk, Kasper. Det kan du ikke bruge til noget. Det er et kit. Hvorfor får jeg hele tiden perks? Hvor mange har jeg lige af dem her? Please, giv mig kit. Så fik jeg seriøst et perk. 3 crazy games, det må vist være nok, må det ikke det? Jo, eller 2. Ser vi lidt til. Ej, jeg åbner i hvert fald lige hurtigt. Kit enchanter i solo. Så åbner jeg den sidste. Hvad får vi? Kit armor kit i en team normal. Så har vi en lucky mode mere. Ja, det gør vi. Vi er først inde. Prøv at se boom med den her texture pack. Ja, vi fik det gode hjørne, Kasper. Mega god den her bue. Den ser mega syg ud, gør den ikke det? Ja, det gør den. Lige pluk ham. Pluk dig. Boom! Get wrecked. Boom. Kommer du snart med ind, eller hvad? Der er så den her inde, hvor jeg kan se. Jeg tror ikke, de turde spille mod os.
Ej, det var så godt ham, der den ene af hans ven, at han gik ind og tog den der. Ja, og så var han... Lad os bare komme i lobby, der er slet ikke nogen, der går ind i den her. Rip. Jeg kom til at slå ske i chatten. Has crit. Escape, what? Tag den her, den er mange ind i. Sygt. OMG. Eller 28 min. Altså, jeg tager det herover. Hvorfor en? Jeg tager den her tredje, som jeg plejer. Så er vi begyndt, og vi går i gang med at mine. Vi går og mine så meget. Er I klar til at se, at vi vinder igen her? Ja, vi vinder altid. Det var egentlig sygt, vi vandt det derinde. Det var ikke noget, jeg døde der. Du skal ikke bare gå imod dem, hvis du er ved at have low HP. Hvis du er sådan nede... Jeg blev ligesom jagtet af en anden hacker. Han ramte mig 2-3 gange, og så døde jeg, da vi var... Jamen, så flækkede jeg ham nu. Ja, så flækkede du ham. Men der var jeg ligesom død i går, så det gav ikke nogen mening. Hvor mange lukkelblocks har du? 2. Der er også. Husk at give mig alt guldet. For det. Jeg skal have det bedste armor. Hvor meget guld har du? Jeg har 8 stykker. 8. Lol, så hvis vi finder 2 mere, så kan vi begge to få dia chestplate. Jeg skal have bedst gear, Kasper. Jeg skal have rigtig gear. Jeg også skal have noget godt armor. Det er fint. Nej, vent. 1, 2. Ej, jeg tror kun jeg tror ikke, der er nok guld. Hvor meget guld har du? 10 stykker. Jeg har 9. Fuck, rip. Kan jeg lige tjekke, om der er et eller andet? Er der ikke... Jo, der er Silas her. Midt. Fik du det? Ja. Og jeg mangler en emerald, rip. Ej, jeg har ikke så meget redstone. Så tager jeg lige noget med redstone. Jeg fik en buepil. I hvad? Og en spawn wolf. Jeg får et eller andet mega sygt. Jeg ved det. Ej, jeg fik vand. Det er første gang, jeg har fået så... Hvad? I mener ikke? Det er første gang, jeg ikke har fået protection på noget armor. Hallo, Silas. Jeg ved. Må jeg godt få Jeg skal bruge det der til... En imod, ja, det kan du godt. En emerald for en fishing rod. Så er jeg bue og fishing rod, eller muligt. Ej, har du mere gold? Nej, For vi har ikke nogen gaps. Lige præcis, og det er det, der er rip. Har du lavespand? Ja, jeg har vandspand, jeg har ikke nogen lave. Jeg vil gerne have den der vandspand der. Okay. Bare drop. Så er det her til ham. Har du set en gris? En lille. Jeg håber, jeg får mega, jeg kommer mega høj level, så jeg får mega høj. Kasper, prøv lige at kigge dem der. Hvad så? Så? Okay, så jeg tager en med 8 levels, okay? Nej, det var en lige med 8. Kæft for rip. Der. Så er med 8 levels. Protection 1. What? For lort. The Beep. Kasper, kom og hjælper. De står også til at storme. Prøv at se min pet her. Prøv at se min lille pet. Okay, jeg får protection on ring. Kasper, der er nogen, der er i gang med der er nogen, der skal til at storme os, og de her gaps. Okay, vi tager en af dem, og så tager vi deres gap og deler dem, og så går vi bare dem. Er det dig, der har smidt mega meget redstone? Det må man. Ikke meget crap. Og det er nok mig selv. Så kan jeg godt forstå, hvorhen al min redstone blev af. Nej, det var mig, der smidte det. Nej, rip, jeg er lige med at hugge svimp. Kasper, kommer du ikke nu? Fordi der er så kun 35 sekunder. Jo, jeg skal bare lige hurtigt have alt det strength. 6 stykker strength. Men kan I se min ulvepet her? Den kommer jeg så ikke forbi. Nej, ikke min søde lille ulv. Nå, undskyld ulv. Nu har du ikke så meget lige over. Så kan jeg ikke bruge dig mere. Det er meget. Har lige dræbt den. Nej, jeg kunne til at slå den med hånden. Okay, jeg har 12. Skynd dig, Kasper, skynd dig. Jeg har 12.
godt. Vi går ham der. Vi går ham der, Kasper. Z-E-U-S. Hvorfor lige præcis ham? Ej, what, det er den, der lammer. Hvad sker der? Så vi begynder nu, Silas. Kom nu. Vi går ham her, vi går ham her. Jeg flækker hans ven, jeg flækker hans ven. Hans ven dør. De har kun et gap hver, Kasper. Døde. Nej, vel. Jo. Jeg tror, jeg dør. Shit, det er lort. Nej, jeg dør ikke. Jeg fik ham. Jo, jeg fik en stik, Kasper. Jeg fik et eller andet stik. Knockback Eevee stik. Hvorfor skal jeg altid dø, mand? YouTube, jeg tror, at vi slutter herfra. Så det er ikke så godt. Så jeg vil sige tak, fordi I så med. Smid et like, hvis I kunne lide videoen. Og så sige lige farvel. Farvel. Ej. Hej YouTube. Ha' en god dag.